God aften. Det er bestemt rigtig aften nu. Klokken er 4:15. Jeg tror, det er aften for klokken 6 eller så. Jeg blev ikke færdig med at kigge på de der dieselbiler, der kører langt på literen. Fordi kameraet er flat. Jeg gider ikke optage med det der, for jeg ved ikke, hvor tydeligt man kan se. Så der er TV-avisen klokken 9 i aften. Jeg kunne så gøre klokken efter søndags TV-avisen, der er klokken 10. Kunne jeg lige fortsætte lidt jo. Så det ved jeg ikke, om jeg gør. Jeg er ved at være træt nu. Så jeg var lige ved at spise et par lakridser og gå i seng nu under mit dyne. Så jeg kan lige lave sådan en spiseskål slik. Så det er de her gode lakridser, men de er også lidt for stærke til mig. Jeg kan ikke lige lave et tåle med. Jeg har spist flere hundrede kilo og sådan noget stærkt. De sidste 30 år, jeg har spist flere hundrede kilo og sådan noget stærkt lakrids. Så jeg køber sådan noget familiestof, sådan noget vingummi og chokolade og konfekt og sådan. Nej, jeg kan bare godt tage det hele, så er det væk. Så er det væk. Og hvor er man købt det? Jeg kan ikke magte at have det liggende. Det kan jeg ikke have slik liggende mange dage og uger sådan noget. Så, men de der kan sidde og klikke med, og så klikke der flere mange dage og uger, 10.000 vis af gange. Så jeg tager lige en pause nu. Jeg trænger lige til at komme under min dyne og lige at få noget varme der. Så vi fik der lavet noget video der igen. Og så kan jeg fortsætte i morgen. Jeg trænger til et bad på bænken. Så du skulle så hellere bruge min tid på nu.